Og så mine damer og herrer, vi nået til aftenens sidste kamp. Og der har vi i blåt hjørne fra Tyskland Jack Kulke, og han møder Torben Keller Danmark. Nu væk derfra, Torben. Tag her, Torben. Kom nu hurtigt, far. Sætter han, Torben. Kom nu. Kom nu hurtigt, ja. Kom med hænderne, Torben. I blåt hjørne er det Jack Kulke fra Tyskland. Han kommer fra Darmstadt nede ved Frankfurt. Han er i øjeblikket på os som Tysklands bedste bokser. Han deltog ved olympiaden her ved OL i Beijing, hvor han tabte til en koreaner, som senere vandt bronze. Han opnåede at komme i kvartfinalen ved VM i 2008 i USA. Så er han 4 gange tysk mester, hvor han har tabt meget få kampe. Så det har han deltaget ved EM i Liverpool. Men der var herren, blåt hjørne, og fra Tyskland der har vi Jack Kulke. Ringen fri, seconds out. Ja.